Nu er det august, og jeg har glædet mig til at vise jer den her mandala. Den minder måske lidt om en blomst, og der er rigtig mange fine dele, som man kan bruge alle de dybe farver, der er i august. Og den er enkel at lave, og jeg synes, I skulle prøve at lave den i en masse farver. Jeg har arbejdet med her på templaten, har jeg arbejdet med de her 3 mix. Og jeg har blandet dem fuldstændig ligesom jeg vil. Han har lavet en af dem, og jeg har lavet en af dem. Vi kunne godt tænke os at se, hvad I kan få ud af det. Og prøv at lave dem i alle mulige farver. Jeg har fundet nogle andre frem af mix, som jeg også synes passer godt. De her, så man er ligesom over i de dybe, varme farver. Men det er også en sjov mandala at bruge alle dine rester på. Når du har lavet nogle modeller, nogle farvevariationer, vil du så ikke prøve at lægge dem op på Karen Maries Quilling Venner, Quilling Friends på vores Facebook-gruppe. Så kan alle andre også have glæde af dem. Og du må gerne skrive, hvilke farver du har brugt. Når I går i gang, så kender I jo efterhånden, hvordan det er. I har brug for grundhæftet mandala for at kende grundteknikkerne. Og så har I selvfølgelig brug for vores nye template med august mandalaen. Og så er der brugt fine comb, helping hand, den røde pen, eventuelt en pincet, saks, lim, nåle, og så er det bare med at komme i gang. Vi ses igen i september.